Det er den 7. december. Min bedstefar er en klog mand. Og gammel. Måske er det derfor, at han er så klog. I hvert fald fortæller han mig mange ting, som jeg aldrig har hørt før. Han fortæller mig om, hvad nisser de skal have at spise. Han fortæller mig også om, hvor sure og gnavne de bliver, når man glemmer at give dem noget. Det er mig, der skal lave mad til vores nissepok. Hver dag. Og hvis jeg glemmer det, ja, så bliver han forfærdelig vred. Og måske hælder han koldt vand ind under min dyne, mens jeg sover. Og måske klipper han både mig og min bedstefar helt skaldet. Nå nej, det er forresten noget sludder. For bedstefar kan man slet ikke klippe skaldet. Han er nemlig skaldet i forvejen. Akkurat lige så skaldet som et hønseæg. Men mig kan han godt klippe skaldet. Så du kan lige regne med, at jeg skal nok give ham både grød og varmt øl hver aften. Om han så gør noget til gengæld for al den gode mad? Om han har hjælpsom og flittig og sådan? Ligesom dem, man læser om i bøgerne? Nej, det synes jeg egentlig ikke. For nu har jeg givet ham dejlig mad i en uge. Og tænk engang, han har ikke engang lagt en ganske lille bitte gave i mine sko nede ved fodenden af sengen. Men måske er det kun i bøger, at nisser render rundt og lægger gaver i folks sko. Og måske er Nissepok blevet for gammel til den slags. Ja, for i år, der fylder han 170 år. Og det er meget, jeg selv for en nisse. Jeg ligger i min seng og tænker på alt det her. Og nede i fodenden, der ligger hunden Sofus og grynter for noget og slikker på min tær. Jeg kigger ud af vinduet, og så bliver jeg helt tosset og hopper ud på gulvet med et mægtigt vræl. Sne! Udenfor er verden fyldt med sne. Sofus! Sofus, råber jeg til hunden. Kom og se! Men Sofus har gemt sig under dynen, så kun halen stikker frem. siger bedstefar og kommer ind ad døren med overtøj på og sne i skægget og i huen. Næ, Sofus, han holder ind mig af sne. Han vil hellere ligge dybt nede under en varm dyne og drive, end han vil ud i den friske sne. Vi kigger ud af vinduet, min bedstefar og mig, mens Sofus stadig gemmer sig under dynen. Herligt vejr, brummer min bedstefar og tænder sin krumme pibe. Herligt! Se nu bare fuglene nede ved foderbrættet, hvor de puster sig op. Har du sat foderbræt op i dag, spørger jeg, for jeg har ikke set det før. Næh, siger bedstefar. Hvordan er det så kommet der? Tja, siger bedstefar. Ja, det er akkurat det samme, jeg står og tænker på. Men hvis ikke tager meget fejl, så har Nisse Pok nok haft en finger med i spillet. Hvordan kan han have en finger med i spillet, spørger jeg. siger min bedstefar. Det kan han meget vel, når man hedder Nisse Pok. Han skal nok sørge for de vilde fugle. Og sådan bør det også være, Sønneke. Ja, måske, tænkte jeg. Men han kunne også godt tage at tænke lidt på mig. Ja, der giver jeg ham mad hver eneste aften. Han kunne nu godt bare have lagt en lille bitte gave i min sko. Altså sådan som nisser gør i bøgerne. Men de er måske heller ikke så gamle og så gnavne som Nisse Pok.